Ikke skærme det, nogle cyklist, vi kører på, det var en der ej, brand. Men det værste er jo, at der mangler synsregler på gamle biler. Der er ingenting i form for en fort. Bare en form for fort. Slå alle sammen fra 0 til TA. Men det betyder ikke den store forskel, fordi teknisk set er de stort set identiske. En 1350 kubikcentimeter motor, der sidder i en det vi ser nu, det er nummer 3, det er en Riley Brooklands, og det var en af konkurrenterne til MG der i 30'erne. Som senere i 30'erne blev købt af Northfield-koncernen, som også ejede MG. En Frøøje Sprite, som blev startet nummer 7. Det var den bil, som sidst i 30'erne blev lanceret af BMC, som Frank Studstrup i programmet, men det er Peter Sink i en Bugatti type 40 fra 1927. Det er det, hvis man overhovedet kan tale om billige Bugatti'er, så var det sådan en folkebugatti. 3 med som har kompressor. Prøv at høre, man kan ane et hyld forfra. Benzin luftblanding ind i motoren, så det forøger effekt. Så kommer der igen en MG Magnet, det er også en 6-cylindret. Det var en 1,5 liters motor, den har ikke kompressor.
Det er altså en 1,5 liters motor, 4-cylindret, 1925. En lille Alice-fabrikken, som byggede sportsbiler, touringbiler. Overraskende set, det er en stor 3 liters BMW, der kom her, start nummer 19. Vi kan se, det er en Fiat, der kommer. Vi kan se, det er en Fiat Uno. Det er starten nummer 17. 1,23. 20 skulle have været på vej. Det der, det er i hvert fald Volvo. Det er start nummer 18. Volvo 1800 ES fra 1972. Nej, men det kommer du til lige om lidt her. Ja, vi kan se. Det er der også, ikke? Ja. Hej, hej. Hej. Jeg tror, det er sådan et andet til teltet. Jeg kan ikke kigge, hvad det skider. Ja, I kan ikke se noget som helst. Kommer det her? Og her har vi det er start. Ja, det var fra 1926. En T37. En bil, som har været i samme families eje siden gang først i 50'erne. Og nu kører sig sønnen. Læg i øvrigt mærke til indregistrering. Så har vi den her lille Brescia, Bugatti type Brescia, 1,5 liters motor, 1925. Og en mand, som ikke er bange for at bruge den. Han har deltaget i mange ting, og han har også en stor Bentley, som han har kørt fra Peking til Paris med for nogle år siden. I 1934 MG bygget om som racerbil. Og den kører på 1,25. Så har vi start nummer 5 på vej op ad bakken. Det går stærkt det her. Det er Jørgen Hansson i en MG TA fra 38. Vi har set nogle af de her MG'er før. Og som sagt, det er en lille, let og meget enkel bil. Og i modsætning til de der magnetter med kompressorbiler og meget andet, vi så tidligere, så er TA, TB og TC, det er ganske enkle biler bygget af standarddele fra Nuffield-koncernen, altså fra mest standard Morris-dele, som man brugte. Og det passer meget godt, for MG betyder jo oprindeligt Morris Gadgets, og det var bygget af en Morris-forhandler i Oxford. Og det vi ser nu, det er en Ford. Det er en Ford A, der er bygget til racerbil. Det er starten 16. De er på vej op der. Nu har vi Arne Jacobsens Jaguar XK 140, start nummer 21. En vigtig deltager i historisk motorløb. 1.17. 6 kører han på. Kan du ikke se noget? Det er da galt, hva'? Det var sandelig en rigtig Bugatti. Nogenlunde lige meget for og bag. Det spiller en stor rolle, når man skal se at køre hurtigt. Og den bliver
22. En MGA fra 1959. Det var det noget. Så kommer en Volvo P1800. Vi vil se, om man får noget ud af sin... Ja, 1.13.5, så han kom simpelthen også helt hurtigt frem, men... det er et meget nordisk projekt, den der. Op. Den berømte Pagode Mercedes 3000 fra 1960. Den er en almindelig standard. Store. Så ser vi en af de første af de små Fiater. Det er start nummer 29, som er 600, hvor den kigger bygget den om til at være som de arbejder, man kunne købe fra fabrikken. Han kørte på 1.21. Efterfulgt af en Folkevogn Golf fra 84. Lettet ved at man pillet af, indtræk ud af den. Og det er kommet ned på 1.16. Så kommer Fiat 850 Spider. Det er den sidste ægmotorbil, som Fiat byggede, da de gik, inden de gik over til frontmotor med 127'eren. Men her er der altså i en åben topersoners version. En Alfa Romeo Alfa Sud. Faktisk hedder den Alfa Sud og ikke Alfa Romeo, fordi den blev bygget på en helt ny fabrik, som blev bygget i det sydlige Italien for at sætte gang i beskæftigelsen i et arbejdsløshedsområde. Og så havde man i øvrigt en østriger, Rudolf Ruska, til at konstruere bilen. Golf, der er på vej op, det skal nok være noget. Nej, det er det ikke. Det er en Volvo 360 GLS. Den hollandsk byggede Volvo. Hvorfor er det rigtigt? Golfen, den har vi her, start nummer 35. Det siger nummer 34, Volvo, den kørte på 1.33.23. 5. Og nummer 35, 1.15, det var væsentligt hurtigere. Ja, det der, det var en Toyota MR2 fra 1.6. Og så skulle den sandsynligvis blive efterfulgt af en Lancia Beta Coupé, men det må vi lige se, før vi tror på det. Det var en Lancia Beta Coupé, der kom. Vi ser, at vi har faktisk 2 Lancia Beta'er i løbet af dagen. Dels en coupé og dels den forlængede version, der hedder HPE, som hører til, man må kunne kalde